procedure, eller hvad? Eller tror du, de er der i mistanke for et eller andet? Nej, jeg kørte over for et rødt lys, men det var faktisk ret heldigt, fordi et kvarter inden eller sådan noget, der havde vi røget den der juvelbutik, som jeg fortalte dig om. Ja. Men jeg tror ikke, at han var en af de patienter, der var med til det. Han kunne ikke genkende mig. Chiquilala! Ja, de er kraftige. Men prøv ikke gå ind. Han fik gæstelæs for helvede. Hvad? Åbenbart. Hvad? Kan du se, han står med en protokol. Han står sikkert og tjekker. Nå, men jeg kommer ikke så tit på sådan nogle steder der, du ved. Prøv lige, kom. Vi finder lige på nogle dæknavn. Jeg ved nogen, der altid er inde på baren. Ja? Hvis du lige kalder dig selv for Torsten, og jeg kalder mig selv for Tim. Hvad hvis okay? Jeg spørger efter efternavn? Torsten Slagerhank. Torsten okay. Slader... Okay. Nemlig. Ja, goddag. Jeg hedder Tom. Ja. Ja, hej. Jeg hedder Karsten Fitterøv. For helvede. Det må du meget undskylde, hvad her det. Det er fordi han siger, jeg står ikke på listen. Han har simpelthen fået så meget at drikke. Vi har holdt en lille forfest hjemme hos mig og... Jeg har ikke fået en skid at drikke. Hold da din kæft for helvede, Steven. Vil du ind, eller vil du hvad ikke mener du? Min gode kammerat her. Er det okay? Ja, for helvede, mand. Ej, jeg er simpelthen så klodset. Det er rigtigt, jeg hedder Torsten. Ja, se nu. Ja. Fordel der, mand. Nej, det havde jeg lige glemt. Eller? Så. Nå, tak for det. Ja, jeg skal bare have et rosé. Rosé, du skal ikke få en rosé på den. Jeg skal have en rosé. Jeg kan sagtens få en rosé. Okay. Det er sgu da godt. Vil du være det fedeste? Jamen, jeg skal bare have en øl, så. Se, det kan tak. Jeg lige høre. Har du pengene? Og se her, nu skal jeg lige give dig et helt vildt godt nummer. Okay, er du klar? Ja. Det er fandme ikke en øl, det her. Every night in my dreams, I see you, I feel you. That's how I know you. Go on. Kan du ikke spille noget lidt mere op i tempo? Lidt mere rocket? Spil dog rock, for helvede! Jeg ved sgu da ikke, hvad helvede jeg kan spille på den her plastikgitar. Yeah. Ved du hvad, det kan jeg kraftigt ikke lide. Ja, det er fandme. Kan du ikke spille noget Metallica? Undskyld, hvad helvede siger du? Metallica! Hvad helvede? Tror du, det er en rocker, det her, eller hvad? Det er sgu da sådan en bar med rockmusik, mand. Det vidste jeg sgu da ikke, jeg tror. Ved hvad? Scenen er din, kammerat. Okay. Hey, oj, dog, tre, fire. Virker den her? Oj, ja, for helvede. Ja! Det er godt. Nu skal I høre, det er mig, Steven. Og i aften skal vi total fucking rock derudad. Jeg håber, I fucking klar på det, mand. Forstår I, hvad jeg mener? Ja, mand. Kan vi fucking få nogle hænder i vejret? Fucking sådan nogle her, tak. Ja! Okay, ja! For hun var en fucking luder, og hun kunne ikke fucking forstå en skid. Fordi hun var fucking gravid! Ja! Hun var fucking gravid! Og hun var klam! Og hun lugtede af slam! Og hun kunne ikke finde ud af at... en masse ting! Ja! Motherfucker! Oh yeah! Fyr den guitar solo, mand! Fyr den guitar solo! Ja. Hun var klam, og hun hed. Det
ikke huske, men hun var fucking klam. Og hun var så... jeg kan ikke huske mere den tekst, mand. Jeg kan ikke mere. Nej, Steven, skynd dig at komme ned, inden du får hjertefald eller sådan noget. Hold kæft, det var fedt, mand. Du kan fucking have en grøn... Har du ikke smagt en grøn spur før? Ej, selvfølgelig har jeg sgu ikke... Det er... Der er tabasco-sauce i det, eller alt muligt. Er du klar? Sige appelsin, mand. Giv mig to sekunder. Jeg skal lige... Jeg tager lige nogle testbilleder. Appelsin! Ja! Yeah! Steamer det godt, det der. Sådan, mand. Jeg føler den også rigtigt. Jeg begynder at lukke lidt. Lidt farligt. Vild aften, mand. Vild aften, eller? Hva? Og helt vildt, mand. Det var kraftigt med hyggeligt. Hey, altså... Hvordan ser alle de damer, der render rundt, mand? Hvad med dig, Nilla? Har du en dame? Jo fanden har jeg ikke en dame. Prøv at høre, jeg er kraftigt med byens største player. Kan du ikke lige vise mig, hvordan det er? Fordi, hvordan det er, man, man scorer en dame? Jamen for... Prøv at se hende der med det brune hår, hun er lækker. Hey, smør... Hvad helvede? Lækre luder. Prøv lige komme her. Kan jeg ikke kalde dem lækre luder, mand? Så gider de sgu da slet ikke. Hej! Hej, jeg hedder Steven, og jeg køber snart en bil. En ret fed bil, faktisk. Hun er ligeglad, mand. Hun er fuldstændig ligeglad. Prøv at høre, du skal kraftigt ikke ignorere min kamera. Nå, jamen... Du kommer igen. Nej. Jeg troede lige, du gik hen og sagde noget til hende, at jeg var rig eller noget, så hun kom tilbage til mig. Hvad helvede? Ham der, han skræmte hende væk, mand. Tusind tak, fordi I så videoen. Jeg ved ikke, om I kan lide guitar highlights, men hvis I kan, så smid et like og gerne en kommentar om, hvad I også kunne tænke jer at se. Og for en god ordens skyld, kan I også klikke på en af de to videoer, der popper op her på skærmen lige nu, og tryk abonner, hvis I ikke allerede har gjort det. Anyways, vi ses næste gang.